Hej og velkommen til den her video. I dag, der er det nytårsaften, og der må man godt lave lidt løjer, så vi har tænkt os at prank de voksne. Her har vi Axel, der hælder konfetti ned. Pigerne, de skal simpelthen lave sådan et lysshow, sådan at de får de voksne til at tro, at de skal se det. Men så pranker vi det med, at vi hælder sådan en spand med konfetti. Kan du lige vise den, Axel? Lige ned i hovedet på ham. Vi tager en ad gangen, så lige ned i hovedet på ham, og så kaster jeg sådan nogle bolde på ham. Ja. Okay? Var det ikke ud at tisse? Hvor kommer det fra helvede? Vi fik dig! Jeg tror